Sorg af Sofus Michaelis Der hulger en sorg i mit dybeste sind, som ingen i verden ved. Mindst den, der drøbbede giften ind og trykkede tårnen ned. Jeg græder ikke. Jeg stiger kun frem med uudforskeligt blik. Ingen skal vide for hvad eller hvem. Jeg skjuler det blødende stik. Jeg gemmer det lønligt sårende ord der kun for mig var en pil. Og ord, men gnaver usynlige spor. Jeg dækker dem under et smil. Jeg trykker den fattige grøfteurt tæt til min brændende kind. Den sorg, de andre forgæves har spurgt, jeg visker i blomsten ind. Jeg dykker mit ansigt i bølgens grund. Der køles mit øjes Min gråd ser kun fisken på havets bund når tårerne rinder i vand. Kun natten lindrer mit sugende sovn. Jeg sukker, når ingen det ved. Har søvnen alverden lagt til sin favn, der hulker mit hjerte i fred.